I iSkriv får man mulighed for at arbejde med flere forskellige genrer. Hvis man vælger for eksempel novelle 1, får man mulighed for at gå direkte til undervisningsforløbet. Som lærer kan man læse en forløbsvejledning. Man kan se de skrivemål, der er for denne genre. Man kan åbne en genreplakat. Og til sidst kan man også se, hvilken eksempeltekst der er lavet. Hvis jeg går i gang med forløbene, skal jeg nu igennem en række processer. Først skal jeg se, hvilke faglige mål der er. Dernæst skal jeg undersøge eksempelteksten. Så bliver jeg som elev stillet over for en opgave. Efterfølgende skal jeg planlægge mit skriveforløb eller min skriveproces. Først der går jeg i gang med at skrive, og til sidst skal jeg evaluere, hvad det er, jeg har været igennem. Hvis jeg går til planlægningsmodellen, så bliver jeg præsenteret for en række spørgsmål, som jeg skal tage stilling til i forhold til min tekst. Svarene skriver jeg ind på de her linjer. Jeg bliver blandt andet bedt om at tage stilling til, hvordan min novelle skal bygges op. Men jeg bliver også bedt om at overveje, hvilken fortæller min novelle skal benytte sig af. Den interaktive assistent er en rigtig stor hjælp for eleven til både at afgrænse og målrette skriveprocessen. Til sidst får man mulighed for at dele sin planlægning med andre elever eller læreren.